Vi befinder os i Sierra Leone i Afrika. Landet er næsten dobbelt så stort som Danmark. Pigen i midten hedder Hawa. Det er hendes historie, vi skal høre nu. Hun er 8 år og lige nu i skole. Når jeg tænker tilbage, bliver jeg stadig ked af det. Jeg husker, hvordan soldaterne ødelagde mine venner og gjorde dem til dræbermaskiner. De gav dem kokain og andre hårde stoffer, så de blev følelseskolde. Soldaterne tvang mine veninder til at sove med dem. De voldtog dem og var voldelige. Jeg blev selv morder som 8-årig.